Hej så, folkens. Jeg har lavet sådan en slags special ting, fordi jeg gerne vil sige tak til de views og de subscribers og de fordi jeg har haft min kanal her i 5-6 dage, og ja, så vil jeg gerne sige tak til 326 views har jeg lige nu. Og så vil jeg gerne sige tak til 5 subscribers. Og den her video, den får sikkert negative kommentarer på og sådan noget, men det fordi at jeg siger tak for 5 subscribers, ikke også? Sådan noget. Brian fra Danmark, GXB Gaming og alle de der Studiologo, alle dem der, de har 10.000 blablabla, ikke også? Men jeg synes det er fedt, at jeg har 5 subscribers på 5-6 dage. Det synes jeg er nice. Og det er fedt. Og så 326 videovisninger. Så her. Views, det lyder meget sejt. Det er jeg også så fucking glad for. Og så er jeg også mega glad for, at på hver eneste af mine videoer, der har jeg ikke fået et eneste dislike. Kun likes. Og det er så fedt. Jeg er så glad for det. Det er bare så nice. Og ja, det var mega nice, fordi i dag, da jeg tog til skole, der havde jeg 211 views. Og nu har jeg 326. Det er satme sejt. Tak for det, mander. Hej. Farvel. Hej.